Hej Mikkel. Det kostede mig 500. Hey Mikkel. Hey! Nå, Mikkel han er træt af sin cykelhjelm. Så vi er Mikkel den anden side. Der er meget bedre belysning. Okay. Mikkel han er træt af sin cykelhjelm, så han gider ikke gå med cykelhjelm mere, så ja, nu skal den dø. Men jeg skal lige have for en ordentlig vinkel. Okay, værsgo. Me too. Fuck, jeg ramte dårligt. Ej, her. Oh shit. Okay, lige en ting. Fuck, det var et dårligt slag, man. Der skete jo næsten intet. Kom så. Jeg vil have et slag mere. Okay, vent. 2 sek. Ja, den ødelægger vi også bare. Tænk mig, at de ikke tror, mand. Johnston! Hvad? Nej. Så var der vist ikke mere cykelhjelm. Nej. Ødelægger min cykelhjelm. Hvorfor? Vi bostede, mand. Vi bostede.